Velkommen til video nummer 6 om organisk kemi på B-niveau. Den her video den handler om esterer, deres funktionelle grupper, deres navngivning, kondensations- og hydrolysereaktioner og også polymerisationsreaktioner og selvfølgelig også de fysiske egenskaber, som esterer har. Men først og fremmest så er en ester en sådan type forbindelse, hvor man har et karbonatom, og på det karbonatom der sidder der et oxygen, der er dobbeltbundet, og et oxygen, der er enkeltbundet. Derudover så sidder der så også en eller anden vilkårlig radikalgruppe bundet på karbonatomet, og så på det oxygen, der er enkeltbundet, sidder der en anden radikalgruppe. Så det er ligesom sådan en, man kan sige, næste er ligesom en bro mellem to radikalkæder. Det kan man kort skrive sådan her, COO. Og hvis man kigger ud i verden, så vil der være rigtig mange sådan store makromolekyler og andre typer af forbindelser, der indeholder ester, altså de er rimelig væsentlige. Det er blandt andet noget, man ser i triglycerider. Man kan også sagtens have det, der hedder uorganiske ester, for eksempel ester af fosfat, hvor der ligesom sidder et fosfat bundet på noget, her for eksempel i fosfolipider. Men man kan sige, at den her sådan store subgenre af ester er ikke noget, vi snakker om i den her video, der holder vi ligesom til sådan grunddelen af, hvad en ester er. Og når vi skal snakke om ester, så er det faktisk en rigtig god idé at starte med at snakke om, hvordan de bliver dannet. Og det gør de typisk ved, at man laver en kondensationsreaktion mellem en alkohol og en carboxylsyre. Så en carboxylsyre her tegnet i blåt, og en alkohol her tegnet i rødt, de skal reagere med hinanden, kondensere, så det betyder, at vi skal have fraspaltet et vandmolekyl, så der tager man OH-gruppen her fra carboxylsyren og H'et fra alkoholen, så kan man lave vand. Og så er der jo ligesom en binding ledet inde på det her karbon og på det her oxygen, og så kan man altså forbinde dem og få lavet sin ester på den her måde. Og den her type reaktioner, det er typisk noget, der kræver en katalysator. Det er meget typisk en syre, man tilsætter her, så går det noget mere hurtigt for sig. Og så får man ligesom gjort det. Og grunden til, det er smart at snakke om, hvordan man laver ester, det er, at når vi navngiver ester, så er det en rigtig smart ligesom at tænke baglæns på, at hvis man havde en eller anden ester, hvilken alkohol og hvilken carboxylsyre kunne man så danne den ud fra. Så her kan man eksempelvis sige, at esteren vi har her, den vil man danne ud fra metanol. Vi har jo et karbon, så det må være metanol. Og etansyre, fordi der er to karbonatomer her. Og når vi så skal navngive den her ester, så gør man det, at man tager alkoholens navn, og så giver man den, man kan sige i stedet for alkoholnavnet, endelsen yl, og man tager carboxylsyrens navn og giver endelsen oat. Og så siger man ligesom det efter hinanden, så det betyder, at den her ester, den vil altså hedde metyletanoat. Så metyl fra alkoholnavnet og etanoat fra syrenavnet. Og man kan bemærke om det her, man kan sige, oat var også noget, vi så, da vi så på carboxylsyre og så på deres korresponderende baser, så var det jo så nogen, der havde ofte en endelse oat, og det kan man så godt forstå, når man kigger på, hvordan en ester ser ud, så minder den jo lidt om sådan en gruppe. Nå, men vi tager lidt mere en afgivning, fordi det er lidt besværligt med de her ester, fordi de har de her to sidekæder, eller ligesom to carbonkæder, de forbinder. Så hvis vi kigger på den her, så kan vi sige, okay, den kommer af, eller den kunne i hvert fald komme fra butansyre, som ligesom er fire karbonatomer her, og fra propanetol. Og hvis man så skulle navngive den ligesom før, så må man sige, okay, så må den her hedde propanetylbutanoat. Og det er sådan set rigtigt nok. Der er bare det med sådan nogle ester, at hvis det ligesom er ved karbon nummer 1, at man sætter sin, man kan sige, alkohol fast på her, så er der egentlig kutyme for, at man kan undlade at skrive det. Så hvis man ligesom bare møder navnet propylbutanoat, så det ligesom ligger det i den forståelse, at så er det altså propan-1-yl, man mener, og ikke 2. Så det eksempel kunne vi se på lige her, nemlig hvis man tager butansyre og propan-2-ol, for så bliver navnet selvfølgelig, at den skal hedde propan-2-yl-butanoat, og så er det altså så nødvendigt at holde fast i det her total, der ligesom indikerer, at det er der, at vores oxygen ligesom binder ind på den, man kan sige, sidekæde, der ligesom kommer fra alkoholen. Så er der også noget, som er rigtig, rigtig spændende ved ester. Hvis nu man kigger på den her ester, så kan man sige, at det der er hyldende sjov for den, det er jo, at nu sidder der, man kan sige, på
gruppen, der ligesom kommer fra alkoholen og fra syren, der sidder der også sidekæder på begge de to. Men selvom det lyder svært til at starte med, så gør man faktisk præcis, som vi har gjort indtil videre. Så start med ligesom at finde ud af, hvad for en syre og hvorfor en alkohol stammer vi fra. Så man kan sige, at syren her, der er jo stadigvæk fire carbonatomer, så det er butansyre, og så sidder der altså en metylgruppe på carbon nummer 3. Så det må være 3 metylbutansyre, den ligesom kommer af. Herover der kan vi se, at vi har fire carbonatomer i den næste kæde, så det er noget med butan, og det er butan-1-ol, fordi at man kan sige, at hydroxygruppen, dengang det her var en alkohol, der sad den altså på carbon nummer 1. Og så sidder der en metylgruppe hernede på carbon nummer 2. Og så skal vi sætte det sammen til et navn, så det betyder, at vi får 2 metyl butyl 3 metyl butanoat. Og det, der er lidt interessant her, det er jo, at det her total og det her tretal refererer ikke til samme carbonkæde. Det er jo sådan set, som man kan sige, farven er meget fint, det indikerer ligesom den blå og den røde kæde. Og for at vise det, hvis ikke man nu skriver alle sine navne med forskellige skrift, så gør man typisk det, at man indfører parenteser, for ligesom at vise, at her der bruger vi 2 tællesystemer, og dem vil vi helst ikke mixe op. Så vi vil meget gerne indikere, at den her 2-metyl er altså metyl på butylkæden, og 3-metyl her er metyl på butankæden, der sidder herover. Så indførelsen er sådan nogle parenteser, hvor man typisk sætter dem rundt om sådan en hel sidekæde eller helt sidekæde tælsystem, for ligesom at undgå forvirring mellem de her to tal. De er ikke super hyppige dem her, men man kan sagtens møde dem, og man skal så gerne ligesom kunne kende forskel på, hvornår at det ene tal refererer til noget, og det andet refererer til noget andet. Så det var navngivning. Lidt kompliceret. Men det startede jo egentlig altså med, at vi snakkede om kondensationsreaktioner, og hvis man kan lave en kondensationsreaktion, så er sandsynligheden for, at man kan lave en hydrolyse, også ganske stor. Fordi en hydrolyse er jo sådan set bare en reaktionstype, hvor man gør det modsatte, så man kan ligesom forestille sig, at vi starter med vores ester, og så vil vi gerne have puttet vandmolekyler ind på den, og splittet den op til igen at være en carboxylsyre og en alkohol. Så det er bare det modsatte af kondensationen, og det kræver på samme måde også en katalysator. Så kan ester også, ret relevant som industrielt, bruges til at lave polymerisationsreaktioner. Og det er jo det, vi kender som polyester ude i vores verden, altså det er jo bare en polyester. Og det, man typisk laver polyesterne af, det er, at man tit tager en dialkohol og en disyre, og så laver man en kondensationsreaktion flere gange, altså en polykondensation. Så hvis man kigger på specifikt på den type af plast, som man kender som PET, det står sådan set bare for polyethylen tetraftalat, som er dette fantastiske stof, så dannes det ud fra den dikarboxylsyre, vi kan se her, som kaldes tetraftalatsyre, hvis ikke man bruger det systematiske navn, og så tager man etan 1,2-diol, og så laver man først, man kan sige, en kondensation, hvor man tager OH-gruppen herfra og hydrogen herfra og spalter fra til et vandmolekyl, så laver man en ester mellem de her to, og så man kan sige, så har man jo ester her inde i midten, og så sidder der jo en carboxylsyre i enden og en alkohol i den anden ende, og det betyder, at så har man jo lige pludselig nu en forbindelse, der kan begynde at reagere med sig selv, sådan som man ligesom bare kondenserer flere og flere steder. Og så får man altså sådan en polymer her, og hver gang man ligesom laver et led i polymerkæden, så laver man selvfølgelig så 2 vandmolekyler, fordi man jo laver både en kondensation sådan her i midten til at lave den her ester, og så den ester, der ligesom følger her imellem. Og den her type af polykondensation, det er så den, som laver den her plasttype PET. Den kan man også genkende på, når man har plast, så skal der ligesom indgå sådan et recyclingmærke her, og der er plasttypen enten indikeret med en bogstavsforkortelse eller et tal. Så et svarer altså altid til PET, og det er typisk den, man kunne finde på sine engangsplastflasker. De fysiske egenskaber for esterne handler selvfølgelig også meget om, at der findes de her 2 oxygenatomer, der er bundet til carbonatomer i esteren. Men da de ligesom sidder inde i midten af en kæde,
og omringer det samme karbon, så har de ikke samme sådan polaritet, lige så stærk polær, som hvis man tog to separate oxygrupper eller hydroxygrupper og havde det samme antal karbonatomer. Så det kan man se, hvis man kigger på blandbarheden med vand mellem nogle forskellige molekyler. Altså hvis man tager, man kan sige, esterne i sig selv, så man kan sige, jo længere at kæderne, karbonkæderne bliver de her R1 og R2 kæder, så falder opløseligheden med vand selvfølgelig, fordi så får man jo mere og mere upolært element ind i sit molekyle. Men man kan så sammenligne, for eksempel hvis man kigger på butandion, så er det jo med to oxygrupper og fire karbonatomer, så der kunne man jo passende sammenligne med ethyletanoat, som også har fire karbonatomer og to oxygener. Og der kan man altså se, at vandopløseligheden i butandion altså er meget, meget højere, fordi den har de her to oxygrupper, som ligesom ligger separat i stedet for at være bundet inde på midten af den her karbonkæde. Det er også noget, man kan se, hvis man kigger over mod de koge- og smeltepunkter, som findes her. Så igen, fordi at vores ester kun er sådan moderat polære, så laver de også kun moderat stærke dipol-depol-bindinger, ud over selvfølgelig deres London-bindinger, så hvis vi sammenligner noget med den samme molarmasse, så vil vi fx kunne se på vores ester her, at går vi hen og kigger på en syre i stedet for, så har den selvfølgelig et meget, meget højere kogepunkt, også smeltepunkt for den sags skyld, fordi den jo har et H-bundet til et oxygen, så den kan altså også lave hydrogenbindinger. Sammenligner man her med, man kan sige, butandionen igen, altså med de to oxygrupper, så kan man se, at dens kogepunkt er altså også en lille grad højere, fordi at det altså giver mere polaritet at have de her to oxygrupper liggende, ligesom stikkende ud fra sin kæde, i stedet for at have sådan en midterbro, som vi jo har i esteren. Men man kan sige, at esteren er stadigvæk mere polær, end hvis man sammenligner med noget helt upolært, som hexan, der har nogenlunde samme molarmasse. Så der har vi altså også nogle stærkere bindinger, trods alt. Og det var, hvad der var at sige umiddelbart om esterne. Der har været nogle opgaver, særlig navngivning, inde på gymnasiekemi.com, og man kan se den næste video her.